Jeps, vi kører. Er der noget, du gerne vil sige? Hvordan synes du om vejret? Synes du, det skal sprede noget mere salt ud på vejene? Er du meget træt af, at jeg giver dig tøj på, når du skal udenfor? Ja. Ingen kommentarer. Det kan han vist godt lide. Han er vist glad for, at jeg er sådan en person, der gider at bruge penge og sager på, at han kan holde varme udenfor. Er det ikke også rigtigt, Tyson? Men jeg tror, hvis han ønsker sig et par sko. Det er nemlig rigtig træls at få salt imellem poterne, ikke også? Ja, så. Vi slutter rapportagen. Har du en sidste kommentar? Du skal ikke spise mikrofonen. Har du en sidste kommentar? Er du sur? Er du sur? Er du sur? Ej, det er ikke sjovt. Er du træt af, at vi ikke kan forstå, hvad du siger? Han gider en sexsnak.